Så kan han holde fast på den kuffert, vi skal have med. Klar til den valg. Først lidt, så vi kan bruge det. Det skal jeg ikke have. Jamen, det er jo bare sammen. Jeg kan ikke det dyr, hvad der spiller. Nej, det er jo ikke. Men Adela, det er altså min, den er rød. Jamen, det er bare ikke, når din rød. Det er min. Den er ødelagt, den fede måde. Ja. Men dengang er det to pæster. Alt det, jeg kan ødelagt på et fede. Den har været stået op et par gange. Han er meget sammen. Du kan bare høre baggrunden sige bare gong i karossen.